shit. Get me out of here! Yo, the way I can see the command. How you sound yesterday, what? Okay, jeg kan lige på den, jeg kan pressure ind i noget med min motorcykel, der sidder stadigvæk ordentligt. Ikke længere. Du har nakket min fucking motorcykel. Åh, gud, undskyld. Holy shit. Oh, men jeg tror... You will. Nej. Åh, oh, gør vi nu det? Okay, kom her. Nej, hold da væk. Hold da væk. Oh shit. Oh gud. Oh shit. Oh fuck, oh gud. Politiet prøver at angribe mig, men de forstår ikke, at jeg simpelthen bare er based og red pill, så de kan ikke. Er du helt sikker på det, kammerat? Ja. Okay, gud. Hvordan kan jeg stadig flyve? Okay, vi ses. I wonder what happens if I drive into this. Nothing. Oh, there it is. Oh. Go.